Det er sagde med ikke okay, det der. Nej, for du... Nu er jeg drikket din person. Luffy, hvordan kan du synes, det er en god idé? Det er sjovt! Hvad så det er allesammen? Det er Kofantasy Luffy her, og vi er tilbage med Lucky Island! Hvilket kit har du valgt i dag? Jeg har valgt et får. Et får? Nej, jeg har valgt Diamond Kittel. Har du ikke også okay, det? Okay, nej, jeg har valgt noget nyt i dag. Du skal drille, eller hvad? Nej, jeg skal ikke drille nogen. Hvorfor ikke drille? Du skal ikke tage min Lucky Block, din! Der er ingen, der kan få den her Lucky Block, hvis jeg ikke kan. Oh, det... Vent, jeg fik lige Diamonds hver en eller anden. What? Der var en Lucky Block, jeg fik. Så der var et Diamonds hver. Jeg tror ikke, hun er helt tilfreds med det. Grr. Nogen tog mit svær, hvad? Svart? Er det dansk, eller hvad? Nej, jeg tror, det er svensk. Svensk? Ja, hun må da godt få det så. Ja, jeg forstår det ikke. Du er svensk. Der er ikke noget svar til, om hun var svensk. Okay, fair nok. Hun vil jeg bare give mig et diamond svær, så fortrød det bagefter. Det er fair nok, Jeg behøvede det heller ikke alligevel for at vinde. Nej, sådan skal det da ikke være. Det skal da bestemt ikke være det derfor, vel? Altså, det skal ikke være det. Jeg fik et sharpness 1 svær alligevel, så du kan ikke komme her og spille langhold, selvom du er det. Spil er der en iron block på øen? Der er en herover. Wow. Nå, okay, skal jeg komme tilbage og tage den? Nej, herover din flunkedunk. Herover. Hallo, du skal derover. Der er en derover. Åh. Kan du ikke lige dræbe den der Blaze? Hvem? Blaze, hej. Blaze Matuidi. Hvorfor kan jeg ikke slå dig? Det irriterer mig. Ja, det irriterer også mig, at du ikke kan det. Øj, tag ham med iron i stedet. Jamen, jeg prøver at se, om jeg kan skyde ham. Jeg har også en bue. Du får lige et tillykke med det. Tak for det. Tak skal du have. Jeg ramte ham med iron rimelig mange gange. Han må dø. Hvorfor dør han ikke? Sådan der, han død. Iron... Han er død. To kills. Okay. Jeg har faktisk rimelig godt... Tre kills! Oh, Snipe King! Så lad mig lige få den der. Nej, du skal lade være med at tage mine ting. Nej, du kan lade være. Der er ingen nogen, der får den. Jeg var her først. Nej, prøv at kigge på dine ting. Ja, og? Så får vi en hver. Det er fair nok. Nej, det er ikke fair. Prøv at kigge på dine ting, mand. Ja, jeg har kæmpet hårdt for de her ting. Nej, du har ikke fået tre kills. Nej, i modsætning til dig, så skyder jeg ikke min offer i Void. Jeg skød dem ikke i Void. Alle tre var clean hits. De ligger derovre på øen, hans ting. Så hvis du ligesom gider at komme med mig, så får vi hans ting. Jeg gider ikke med dig på date. Jeg har snakket med dig om det. Det gider jeg ikke. Øvekova. Hvad? Øvekova. Jeg havde ellers lige håbet. Jamen, jeg ved det godt, men nej, glem det. Glem den Uffe-dreng, jeg gider at... Er der en, der skyder efter dig? Ja, det er dig. Okay. Du skal ikke tage de her ting. Nej, Kova! Hvorfor skyder du mig? Faldt du lige på et? Der var en, der skød mig, Kova! Du er seriøst irriterende, du er ubrugelig! Jeg sagde til dig, der var en, der skød efter dig! Ganske enkelt ubrugelig. Men jeg vil så sige, på det tidspunkt, hvor du blev skudt ned, der regnede jeg faktisk ikke med, at der var nogen til at skyde dig. Du er seriøst. Prøv at høre, du er egoisten over alle egoister. Hvis jeg havde fået lov til at få mere iron gear, så havde jeg været så tung, så, de ikke var flået, så jeg ikke var flået What? Over. Nufi, ved du hvad, du skal ikke blame mig for din ulykke. Jo. Nej, jeg siger til dig i god tid, der er ingen, der skyder efter dig. Og det var endda til trods for, at der ikke var nogen, der havde skudt efter dig på det givne tidspunkt. Men hvorfor gik du ikke over to? Men døde du også? Ja, jeg døde også. Det var derfor, du blev sur. Nej, jeg blev sur, fordi du blamer mig for vores nederlag. Det er da dig, der trods af min advarsel om, at der er en, der skyder efter dig. Tre kills. Wow. Okay, Nufi. Okay, vi har kun ét mål i det her game. Og det er, at vi skal vinde over Beduna og Emil Louise. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler hans navn, men dem skal vi vinde over. Okay, spis min gris. Nej, det giver ikke nogen mening. Jo, Emil Louise, spis min gris. Nej, Nufi, det gør ikke. Nej, det giver ikke mening. Hvorfor får man altid en witch? Hallo, jeg får en witch. Du får en witch, du får en stor witch, men det burde du have. Lolo, Kova, jeg har godt gear. Du er en kæmpe. Nøj, mand! Men nu? Hvis jeg bare havde haft lidt flere, hvad hedder det, emeralds, så kunne jeg få et diamond chestplate. Ej, det mener du ikke, vel? Jeg mener det, Herman. Og hvorfor fik du ikke det? Fordi at jeg ikke har flere. Ja, og hvorfor har du ikke det? Fordi jeg købte jo af ham sådan, så han fik flere trades. Jamen, jeg har en masse emeralds, hvis der. Du har ikke en ski, mand. Okay. Men så har jeg ikke.
Nej, men jeg har købt en anden også, så han måske også lige kunne tage sig lidt sammen og give mig nogle ting. Han gav mig det samme som ham den anden. Nå, er du klar til at gå ind til min? Her, vil du have en hjelm? Ligner det, jeg vil have en hjelm? Ja. Lol, det vil jeg ikke, kan jeg løfte sløret for. Du har ikke behøvet at købe det der, seriøst. Jeg sværger, du behøver ikke at købe det til mig. Jeg havde jo ting, altså. Lad nu være nu, du skal ikke blame mig for din ulykke. Men er der ikke nogen, der står derovre og venter på os? Er det? Vi kan ikke gå ind til midten, seriøst. Hvad? Vi kan ikke gå ind til midten. Hvorfor? De står bare og venter på os, de der to tosser. Gør de? Ja, de gør. Så lad mig flække dem med en... En... Okay, vi kan nok godt nu. Fy. Ja, sig til, hvis der sker noget. Nej, men jeg er i gang med at tage mad. Jeg har masser af mad til dig. Nej, men du deler jo ikke. Nej, ikke når du ikke spørger efter mad. Er du derinde? Det er dumt. Ja, jeg er. Kova, du skal jo ikke gå derind alene, jo. Jeg er derinde. Jeg kommer back up, Kova. Kova, træk dig der. Træk dig nu for fighten. Jeg har ikke mistet noget liv. Nærmest. Jeg har halvt liv tilbage. Altså, det er jo ikke slemt. Jeg tror, ham her, han er ved at dø. Ja, selvfølgelig. Jeg fik jo to gode slag ind på. Jeg fik 5 gode slag ind. Hvad ved du, mand? Okay, men så var de måske ikke helt så gode, hvis du behøvede 5, kan man sige. De var kæmpe gode. Her, Beduna! Er det seriøst? Ja. Der er Beduna fight herinde. Wow, jeg mistede meget liv. Det er ikke så godt. Bare Ole. Det var bare mig. Bare slå Bobby fra igen. Sådan, ja. Nøbt. Nøbt. Lullebanden er her igen. Hvordan er det, man skriver? Nemt. Nej, jeg troede, jeg havde... der er en her! Kova! Gå væk! Med dig! Fjern dig fra ham der! Wow, prøvede du lidt til at kælde? Så var det heller ikke værd. Der kommer en til. Hvorfor siger du ikke noget? Jeg siger noget, mand. Jeg siger... Orangutang! Nej, så blev han reddet af en blok! Wow, han kaster bare det der ud til højre. Godt, det er... Og papirfly. Hvad har vi at tænke? Speed. Vi har speed! Jeg har en power 8 book. Jeg har meget mad. Mangler du mad? Ja. Her, her. Jeg troede faktisk, jeg havde bedre sko, end jeg har, men det har jeg i virkeligheden, ikke? Wow, er det dig? Yeah. Hvordan? Nej, nu fordi jeg dør seriøst. Jeg synes, du det er sjovt. Det er da lidt sjovt. Kom, du kunne have fundet på det samme. Ja, jeg kunne, men det er da kun sjovt, når jeg gør det. Ja, det ved jeg godt, du synes. Du har sådan lidt et anstrengt forhold til når folk de er onde mod dig. Det er da ikke fair. Sådan noget går ikke begge veje. Det skal da kun gå den ene vej, altså. Wow, der var jeg ved at dø. Jeg fik et diamondsvær, som ikke var diamond. Nej, det er dårligt. Nå. Har du nogle gode ting, du var af med? Ja, her. Hey, har du diamondbukser? For jeg har 2. Jeg har også 2. Nå, så lad være. Ja. Nå, skal du med ind til midten? Vi er i midten. Som ikke den anden midt. Jeg kan få et diamond chestplate, hvis jeg gider gå hele vejen tilbage. Ja, hvem gider det nu? Mig! Shots. Du er et fjols, hallo. Hvor er du henne? Nå, du er derovre. Du er over fight den fight. Fight den fight den. Fight den fight den. Jeg har ikke behov for alt det der, som du er ude i. Fight den fight den, drev du lige. Jeg ved godt, jeg kan vinde det her, hvis jeg vil nu. Jeg har ikke brug for dig. Kan kang. Wow, det var virkelig ikke et haha moment. Men det var det åbenbart for dig. Jeg er et haha. Har du en af de dispensers? Ja, nej, ikke flere. Hej. Jo, jeg har en dispenser. Jeg har gået over og dræbt dem her. Hvem er dem her? Ham her, han er sjov øjen. Den anden ø. Hallo. Kom, men du har jo dræbt ham. Ja, men hjælp. Er der en til? Nej. Hvad skal jeg så derover for? Okay. Det giver jo ingen mening nu. Hej. Run! Nej! Hvad laver du, knæk? Jeg prøvede at blokke dig ind. Hey, der er en her, okay. Det er Frosty, hey! For hivland, der vandt du der til grin. Whee. Jeg er eksplodundet. Wow. Hvad er brød? Jeg tør ikke gå derud. En power 1 boo. Nej, det er en eksplodundet. Ikke power 1. Tak. Ej, hallo! Giv mig lige min power 1 boo. Det var lige ved at gå. Det var sjovt, hvis det ikke lykkedes. Jeg har ikke nogen pile alligevel. Wow. Du er da en orangutango. Det var ikke mig. Nej, du står bare med den i hånden. Det var måske mindre heldigt. Som man siger, du står med den i hånden. Ja. Hvorfor er de seriøst nøgne derovre? Det er fordi, at de... Der må være en på den her ø herovre også. Ja, det er der også. Wow, den lander lige i ansigtet på dem. Har du TNT? Jeg har lige brugt det.
Nå, det var det, du ville vide. Ej, var du træls. Var du træls. Det der, det kunne seriøst koste mig med livet. Det har det engang. Det var da det var... Ja, med Leafs. Yeah. Der forsvandt de også undervejs. Ja, det var noget fisk. Du skal ikke sælge mit kill. Jeg stjæler kills. Hello. Det må du ikke. Jo, jeg gør. Eller... Men det må du ikke. Jo, jeg må. Nej, det må du ikke. Hvad med at skyde mig? Jeg kan ikke skyde med noget, jeg ikke har, vel? Det går. Vil du have noget mad, egentlig? Nej. Jeg har en hel stak. Jeg har ikke brug for mere brød. Nej, jeg har også en hel stak rino. Mark dig ikke mere. Bygge dog, og jeg har ikke blocks. Du kan få en dispenser, kan du. Hvorfor skyder du ikke ham dernede? Han har mistet HP. Han er helt smækket ham dernede. Jeg dræber ham, Kova. Ja, præcis. Det er det, jeg mener. Det må også bare være surt at have en teammate, der bare ikke gider en. Jeg troede seriøst bare, de stod og vogtede os, men det gjorde de ikke. Kova, byg nu over, mand. Hvad? Byg nu over. Har med du... hvad? Blocks! Jeg har ikke nogen. Der ligger jo nogen ved siden af dig. Hvorfor bygger du ikke over? Fordi jeg har ikke blocks. Der ligger nogen der ved siden af dig. Nej. Jeg har en lever der? Til den her. Så er det flot. Jeg er klar, den bliver så dårlig. Ja, flot god. Jeg prøver at ramme de her villagers. Det gør du også godt. Sådan der. Hey! Lololololo. Kova på landsholdet. Lololololo. Nej, stop dig selv. Kan du ikke bare bygge over? Ja, flot Kova. Det er rigtig flot. Det er rigtig sjovt, rigtig sjovt. Kom, giv mig en krammer. Oh, hvorfor virker den ikke? Giv mig en... Sådan der. Man kan åbenbart ikke gøre det i ansigtet på hinanden. Så smid lige noget TNT. Ej, det er lige det, jeg tændte ud, Luffy. Ja, jeg vidste ikke, man kunne det. Luffy, smid noget TNT. Okay. Det var ikke TNT. Nej, det var det ikke. Nej, men så hjælp mig. Smid TNT herind. Nå. Jeg smed det på ham. Han siger det ikke. Jeg har ikke han smed en dame ind. Jeg har ikke flere buepil, eller nej, men så byg over. Med hvad? Blocks. Tænk, at det er kommet til det her, hvor vi ikke stoler på hinanden. Ja, selvfølgelig stoler jeg ikke på dig. Du er en slime wound. Den virker ikke mere. Hvad? Afskærer du bare mig nu? Bum. Wow. Han er død. Ja, jeg vil da gerne med alligevel. Jeg var en del af holdet. Jamen, Luffy, prøv at høre. Kun som et hold, hvis vi stoler på hinanden, kan vi... Lars, som en samlet enhed. Vi er bare for store trolls. Det går ikke, at jeg ikke kan stole på dig, fordi du bare er totalt utroværdig. Du hedder Troels. Nice. Jeg er klar, Kova. Hvad er du? Ja, jeg blev født klar! Og du blev født på det spidtavl. Kova, det skal du ikke drille mig med. Det er ikke rigtig noget at drille dig med. Du kan ikke gøre for det. Wow. Det var ikke dit valg. Wow, Kova, jeg gider ikke, du driller mig hele tiden. Åh, jeg fik lige... Uret! Hvad sker der der? Skød efter dig. Hvem gjorde det dig? Mm. Hvorfor? Fordi du er ondt mod mig hele tiden. Jeg tør sgu da ikke, når det er, du skal være sådan... Nu slår jeg dig ikke... Nej, jeg lavede chestplate, Nuffy. Ej, Nuffergøj. Kald mig lige Nuffergøj. Nej, jeg gider ikke kalde dig Nuffergøj. Hvorfor i alverden skulle jeg kalde dig det? Fordi det er sødt. Nej. Det er nuttet. Ej, det er Nuffer. Gøj. Nej, det var virkelig mærkeligt. Lad være med det, Nuffy. Ej, der er en eller anden witch bitch igen, Jenny. Nej, nice, jeg har lige fået Dragone Spritis. Spritis! Ej, Nuffy! Det er ikke okay. Det sagde mig ikke okay. Ej, for du... Nu er jeg drikket din person. Nuffy! Hvordan kan du synes, det er en god idé? Det er ikke sjovt! Jeg havde svær og alt muligt. Jeg havde styrt mit liv, hvad jeg ville. Det er der også nu. Jeg er træt af dig. Ej, hvor er du træt. Nej, det er jeg har mig i jeg har vundet. Jeg vil jo ikke mere. Det er simpelthen ikke okay. Ej. Hvorfor gør du sådan noget der? Det er ikke engang første. Det er ikke engang første gang, og du bliver bare ved med at gøre det. Hvis jeg havde gjort det på dig, så var du blevet så tosset. Nu bliver vi altså simpelthen nødt til at behandle hinanden ordentligt. Det går ikke, at vi fortsætter med at hade hinanden og blive ved på den der måde. Nej, lad os lige være et hold nu, Kove. Nå, jeg troede, det var mig, du skød efter din lille...
dumme Nick. Dø! Jeg dræbte den ene. Jeg dræber den anden. Skal du ikke, der var et white hole? White... Wow, to af de der white holes i streg. What? Åh, oh, du har været god! Er du gal helt? Ja, jeg hjælper, Jeg hjælper! Slap nu af, G! Nej, jeg kommer da ikke i den der! Det har jeg da ikke lyst til! Nej, og det tror du, jeg havde, eller hvad? Jamen, det var da dig, der blev fanget derinde, den tog et as. Det er da ikke ens betydning med, at jeg har lyst til at være der. Nej, nej, men derfor skal, må du selv klare den ud. Hvorfor skal du stjæle mine ting? Jeg stjæler dem ikke! Fuck, du er en dårlig teammate. Altså, nej, jeg har det er jeg ikke. Jeg dræber. Ved du hvad, jeg dog nok er en teammate. Kuba! Nu er det dig, der skal hjælpe mig. Jamen, jeg har ikke noget våben. Nej, men... Wow, Kuba, jeg er død. Det gør mig rigtig ondt. Kuba? Ja? Kan du komme med noget mad? Jeg er død. Du er ikke død. Jeg har dræbt en. Og hans ting overlevede. Og han stærkt, havde... Kobe. Stærkt. Stærkt. Nu kommer du tilbage og hjælper mig. Det kræver, at jeg kan komme tilbage. Der er en Enderman efter mig. Frosty, han irriterer den. Jamen, jeg har ikke nogen blokke. Den kommer aldrig rigtig tilbage, når Frosty han er der, hvor han er. Nej, jeg har lidt et problem nu, fidreng. Hvad er dit problem? Ja, jeg ikke har nogen blokke. Hvad er dit problem, mand? Jeg ikke har nogen blokke. Kom tilbage, der er en Enderman der efter mig, Kuba. Jeg tror ikke, du forstår alvoren i min situation. Hvorfor var det også, at du kiggede på en Enderman? Det var ikke meningen. Nej, det er aldrig meningen, men man gør det nogle gange, og du må bare lære at leve med konsekvenserne af dine valg. Jeg tror også, det ikke, den er sur på mig, men jeg kan en Enderman godt blive antisur. Ja. Jeg tror nemlig, at den er bange for mig. Jeg vil også være bange for dig. Kan du ikke give mig noget mad? Jeg har ikke noget mad. Selvfølgelig har du mad. Der var mad på vores ø, jo. Ja, og jeg blev nødt til at bruge dem for at kunne blokke mig op. Wow, mener du det? Ja. Det værste er, at jeg så det faktisk. Kova, kan du ikke lige give mig noget mad? Jeg har ikke noget. Du har jo mad. Ja, 11 stykker. Ja, du skal kun spise en ad gangen. Giv mig halvdelen. Se, så kan du vise dig, at du er en god teammate. Ja, det er jeg ikke. Og du forventer, at jeg skal være det, når du, med den opførsel, du udbyder. Den service. Hjælper. Nej, jeg har ikke lyst til at, jo, jeg har lyst til at hjælpe dig. Så giv mig noget mad, Kuba! Så skal jeg nok hjælpe dig alt det, jeg kan. Men jeg har ikke noget liv! Øj, der kom Enderman lige indenfor. Kan du ikke lige give mig noget mad, seriøst? Jo, mand, hvor er du henne? Her, giv mig mad. Tak for det. Ja, bukser er der også til dig. Så slap dig af, mand. Hist dig ned, knæk. Tak for det. Men se, der udviser du jo god teamkammeratskab. Og det kan jeg lide. Det er derfor, jeg er så vild med dig, Kuba. Seriøst. Hvor er hans mate? Døde han? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er Saki. Saki døde. Det er nogle mærkelige ting, når du lige før var med til at dræbe mig med en kiste. Altså. Jeg vil ikke sige, at jeg var med til. Jeg gjorde det på egen hånd. Men ja. Saki er herinde. Hvad? Saki er herinde. Tryk tab. Han er død. Okay. Nå, byg ind til midten. Lad være med at dræbe mig, så bliver jeg sur. Jamen, jeg kan ikke dræbe dig. Han kaster TNT, men den ramte ikke. Det var dig. Formoder jeg. Ej, fjern den der. Du kan fjerne den. Nej, jeg kan ej. Jeg er ikke gammel nok. Så lad være. Du har en pickaxe. Gå ind og så lige fjern de der... fjern pressure placesne. Wow, prøv at se, den Enderman. Den elsker mig bare, den der. Det gjorde den også lige før, det der. Det var fantastisk. Fantastisk. Er du fuldt påklædt? Eller håret tilbage? Begge dele. Nuffy, er du... Leve... jeg har lige fundet... Vil du have bedre bukser? Ja, tak. Okay, her. Sådan der. Tak, teammate. Lidt. Har du et crafting table? Jeg kan lave et. Jeg kan også. Ej, jeg har det så dårligt med at gøre det her mod dig, Kuba. Hvad nu? Det var det, jeg ville have gjort. Men jeg gjorde det ikke, Kuba, for jeg er en god teammate. Nej, det kan jeg ligesom fornemme på dig, at du ikke vil gøre imod mig, men du kunne godt have fundet på det alligevel, Nufi. Hvad så der? Det er Nufi her. Hej. Det var sådan rimelig. Nej, så rammer jeg ikke engang. Nej, du ramte mig, men jeg vidste, du ville gøre det. Det var derfor, jeg hele tiden crouchede rundt før. Se, du er da ond mod mig nu. Jeg er da ikke ond. Jeg ønsker dig det bedste. Du skal ud og flyve. Fedt, på ferie. Hvad for nogle sko har jeg, Kåre? Læder. Iron, nu.
For satan ham, det han bliver ved med det der. Men de eneste to tilbage, Lars Gittos og Rasapataras. Kova, jeg dør! Jeg har ikke noget godt våben. Jeg har hvorfor kun har du min bedt økse. Om det? Jeg har kun økse. Jamen, jeg kunne da have givet dig et godt våben, hvis du havde bedt om det. Nej, et godt våben, det er det, jeg har nu. Prøv at se, hvis du ikke havde prøvet at trolle mig, så havde vi haft ham her, så kunne vi bare smide en potion på ham. Jeg faldt i void. Han døde. Ja, okay, jeg faldt ikke i void. Vi vandt nu. Yeah, jeg faldt i void. Nej, så hjælp jeg faktisk holdet. Jeg gav dig gear, sådan, så du kan være påklædt. Jeg skal nok gengælde tjenesten. K. Vattes, du er en lille bitte prut. Jeg ved ikke, hvordan det skal forstås, men jeg har ikke lyst til at vide mere, faktisk. Så jeg vælger bare... Det var okay, det du sagde. Selvom jeg ikke rigtig har lyst... Ej, hvorfor vælger jeg det her kit, når jeg så får buge og pil alligevel? Altså, bliver jeg sådan lidt ked af det. Booty pil! Kova, så giv mig buge og pilen. Kova. Jeg er ved at dræbe en her. Pumpe pilen, Palle. Jeg har ikke nogen palle eller pil eller pilene. Åh, der spawner en drage! Åh, drage! Jamen, det er virkelig det værste, der skal ske i verden. Ja, det er ikke godt. Kan du så ikke give mig et svær, hvis du er så godt, så god en teammate? Jeg har ikke noget svær. Svær. Der er en drage nu, så... Jeg drager ud på livets vej. Ved du hvad, hvis du bygger ind i midt, så kan jeg give dig en masse iron. For jeg tror, jeg laver en pickaxe i stedet den her gang. Så god en teammate er jeg nemlig. Jeg offrer mig for holdet. Ja. Okay, jeg har muligvis offret mig for holdet også. Du har offret dig rimelig meget, det kan jeg godt se. Det er ikke kom og hjælp. Jeg hjælper, træk dig. Jamen, jeg har et tjern. Jamen, jeg har dræbt ham. Så du skal bare takke mig senere, takke mig senere. Du behøver ikke nu, Kova. Okay, jeg har aldrig ikke tænkt mig at takke dig, fordi jeg synes ærligt talt ikke, du gør nogen forskel for mig. Og der er to drager, nu må det stoppe! Ja, det er dejligt, ikke? Nej, det er lort. Nej, det er dejligt, ikke? Nej, du er dejlig. Tak, men lad være med at sige sådan nogle mærkelige ting. Jeg bryder mig ikke om det. For satan. Kova, Nufi, du skal ikke bare stoppe op midt i det hele. Jeg troede seriøst, du var ved at dræbe ham. Jeg hoppede tilbage jo. Ja, men det var først efter, jeg var hoppet jo. Hvorfor er det, at du ikke sådan indser, at det er en taktisk genistreg, det har lavet? Kova, gå væk. Det var gamle teammate. Er det det? Hey, Kova, jeg giver dig noget armor. For satan, mand. Du er der bare ustyrlig. Hvor er jeg faktisk en nøgen? Lol. Jamen, det var det derfor, jeg ikke forstår, at du rusher. Jeg havde sgu da ikke tænkt over, at jeg var nøgen. Jeg så det, jeg var fuldt påklædt. Nee. Jo, jeg troede. Nej, du troede ikke. Du vidste godt, du ramte rundt hele den øjne. Men du er en flot fyr i det der. Ja, for satan. Det fremhæver virkelig mit kæbeparti og mine øjne. Du kan selv være en kæve. Hvorfor sprang tid så voldsomt denne gang? Det plejer det da ikke. Jeg aner ikke, hvad du snakker om. Nå, vi vandt. Hvordan? Ender Dragon. Ah, tak, mate. Du er en rigtig dårlig teammate igen. Hvad nu? Luffy, hvorfor står du og ryster så massivt på hovedet derovre? Gør det? Ja, det giver ikke nogen mening. Du står bare og ryster på hovedet. Jeg forstår det ikke. Nej. Nå, hvad har du valgt for et kit i dag nu, fidrengen? Jeg har bare valgt mit... Jeg er lige i hvert snyt. Jeg har valgt mit STD-kit. Hvad? Mit standard-kit. Og hvad for en er det, der er sådan en, man kan bruge til noget? Leatherworker. Er der nogle af de her villagers, der er brugbare? Ham med sort forklæde. Ja, han er forklæde. Jeg køber noget brød. Han er det sorte forklæde i familien. Den synes du faktisk var meget god. Nej, det ville næsten være synd at sige. Jo, fordi det er lidt en daddy joke, og det er sådan det, du godt kan lide. Please lad være med at kalde det en daddy joke. Hvorfor? Det er bare engelsk. En far joke, hvis det hedder noget. Hvorfor du eksploderet halvdelen af det her kongerige, vi havde? Jeg eksploderede det ikke, det var da en squid, der gjorde. Jamen, hvorfor tog du så ikke imod den? Gider du at give mig det der, jeg lige har filihuttet på dig? Hvad er det for noget, du lige har filet ud på? Det er noget træ. Jeg forstår det ikke. Nej, du forstår mig ikke. Kova, du bliver ved med at stjæle tingene! Ja. Det kan jeg ikke gøre noget ved. Altså, det kan jeg ærligt talt ikke gøre noget ved. Altså, det er ikke min skyld, du blev født på taget af en taxa. I en taxa? Jeg ved faktisk ikke, om du blev født på taget af en taxa, men jeg synes, det lyder rigtig godt, når jeg siger det. Det lyder helvedes det. Du lyder helvedes det, når du synger. Nej, det er... snap. Jeg ser flot ud, når jeg synger, så det kan du ikke sige. Hvad? Kova, har du taget den? Hvad snakker du om? Du har taget den der iron block. Så er der ingen grund til, at jeg skulle lave den her pickaxe. You very, very stupid, yes. Nej, det er dig. Du lader mig aldrig nogensinde gøre noget.
Jeg giver dig lov til at udfolde dig kreativt. Hvorfor, kan du give mig nogle gode ting, eller kan du ikke? Det kan jeg ikke. Så lad være. Du gerne have. Hvor er du henne? Herude. Du kan ikke bare sige herude, så forventer jeg ved, hvor herude er. Hvor tror du? Det er i hvert fald ikke indenfor, vel? Okay, hvad vil du have ting? Det var sko. Okay, vi bytter sko for bukser, okay? Okay. Ikke iron bukser, det gider jeg ikke over. Hvorfor ikke? Tak, det er bedre armor. Tag dig lige sammen, knæk. Hvad? Du havde... Tilbage. Nej. Giv mig dem tilbage. Kova, du havde... Giv mig tilbage. Kova, du havde det i overskud. Giv mig tilbage. Kova, nej. Giv mig dem tilbage. Jeg skifter okay, okay. til iron bukser. Okay, nej, men, jeg gør sådan der. Jeg giver dem tilbage. Jeg er ligeglad. Hvis du ikke gider at være en god teammate. Du har også taget det iron der, din flunk. Jeg tog et styk. Ja, du mangler ikke. Jeg mangler. Jeg mangler. Gå nu med dig. Vil du have et iron svær? Jeg kan godt lave et iron svær. Jeg har ikke brug for et fucking iron svær. Jeg har brug for armor. Kan du ikke bare... Hvad er det, hvad er det her er din halvdel af slottet, og det her det er min. Kan du ikke bare give mig mine ting, Kova? Jeg har givet dig dine ting. Nej, du tager det iron... Okay, fint nok, Kova. Hvis du giver dig en teammate... Okay, ja. Hvis du giver dig en teammate, så er det fint. Jeg er en teammate. Jeg sværger. Du bygger ind til midt. Jeg tør ikke. Så du offer bare mig nu? Ja. Wow, hvilken team. Det skal da ikke være nogen hemmelighed, Nufi. Jamen, det er også fint nok på den måde. Men jeg har ikke nogen blocks. Jeg har smidt dig en masse blokke. Så kan du da selv bygge. Ikke når jeg smidt den til dig. Sidste gang vi spillede det her, der byggede jeg ind, og det gik ikke godt. Jeg kan ikke huske, hvornår vi sidst spillede det her. Hvorfor fjerner du min armor stand? Fordi den er lort. Nej, det var en armor stand. Se, Kova. Den her, ikke? Den her armor stand, den er faktisk ikke særlig dum, fordi den ved, hvad gravity er. Okay. Det er ligesom dig, når du prøver at hoppe ud fra et bjerg, så ved du også, hvad gravity er. Men derfor er du stadig dum. Nå. Ja. Yeah. Som du dog kan sige, det var. Ja. Yeah. Var det en af de der hurtige? Nej. Det var bare normalt. Jeg tænkte, vi skal da bare have noget fart på. Okay, fordi jeg blev der lige kort splitsekund. Nervøs. Kort splitsekund nervøs. Gå væk, Kova. Gå væk. Kova, gå nu væk. Du mangler jo ikke din flunkedunk. Don't drop that flunkerunk. Don't drop that flunkerunk. Jeg fik 4. Jeg fik 9, så det var ikke fordi, at jeg fik mange flere end dig. Jo, du fik mange flere. Men jeg havde også bedre brug for dem end dig. Yeah. Hvad laver du her? Gå nu væk! You stupid. Oh, it's so funny. Nej, det er ikke sjovt det her. Det er ikke sjovt at blive kaldt. Ham vil jeg gerne have. Ham vil jeg have, Kova. Det er mig i det der. Du er da bare irriterende. Nej, jeg er der. Jo. It's funny. It's so funny. It's so funny. Hvorfor er du så dårlig en teammate i dag egentlig? Du plejer at være så god sammen, nu er du bare sådan helt mør. Jamen det er da fordi, du startede ud med at være en rigtig dårlig teammate og eksplodere mig, så nu tager jeg hævn for alle dine gerninger. Wow, hvor lang tid kan det tage dig at tage hævn, mand? Du okay, hvad vil du gerne have for noget gear? Du har prøvet at positionere mig alt muligt, mand. Hvad for noget gear vil du gerne have? Det ved jeg ikke. Ja, så kan jeg jo ikke hjælpe dig, vel? Jeg skal bare have... En diamond, tror jeg. En diamond. Okay. Giv mig en diamond. Det kan jeg ikke hjælpe dig med. Du har en diamond, lad nu være. Jeg har lavet ting med dem. Jeg kan jo se, at du ikke har lavet ting med dem. Jo, du har lavet en hjelm. Og sko, ja, men du har da... Jeg havde 9. Det giver 9. Giv mig en. Jeg har ikke en diamant. Så samler jeg alt det her op. Okay. Så gider jeg ikke mere. Nu bliver jeg sur. Kova, du er irriterende. Okay. Kova! Ja? Dræb dem! Jamen, jeg prøver. Jeg var i hvert fald en hul. Jeg dræbte den ene. Jeg dræbte den. Du dræbte ikke nogen som helst nu, for du er lige så dårlig, som du lugter, altså. Helt af helvedeste. Wow, der fik du lige et æble. Nej, jeg gjorde jeg. Jeg fik en lava. En lava? Jeg fik en lava bubber. Lava. Ulfie! Skal ikke sige som en ulv. Det gør mig rigtig bange. Du er bange. Det er det, jeg siger. Du er en orango tango. Jeg har ikke nogen blokke. Den virker ikke på dig. You stupid. Jeg vidste faktisk godt, den ikke virkede, men jeg tænkte, jeg prøver alligevel. Nej, boost. Jeg fik en ulv i bulbi! Du skal ikke sige som en ulv. Det gjorde jeg ikke. Jo, du gjorde. Hopper. Hvad skal jeg kalde den? Ulvi bulbi. Hej!
Du blev lige bange. Se hvad jeg har, se hvad jeg har, se hvad jeg har. Hvad nu? Dans for mig, dans for mig, dans for mig. Ja tak. Det er dig, der skal danse for mig, hvis du forstår, hvad jeg mener. Hvorfor er du nøgen? Jeg mangler en diamond. Har du en diamond? Nej, jeg har stadig ikke nogen diamond, men her er der en masse gratis ting, du kan smelte om til ingenting, Nufi. Nå, skal vi gå på eventyr? Åh, hvorfor har du ikke sagt, der var et diamond chestplate her? Jeg har også en Ulfi-Bulfi. Jeg ved ikke, hvor han er. Dræbte du ham før? Der, min Ulfi-Bulfi sagde sjov lyde. Dræbte du ham før? Du dræbte ham før. Gjorde jeg det? Altså min eller din? Nej, jeg har stadig min. Nå, okay, Ulfi-Bulfi er død. Jeg kom til at dræbe din. Nej, det mener du. Jo. Men min har også et meget bedre navn. Hvad hedder din? Koba Lort. Er der ikke noget, der retfærdiggør det? Sådan der, Koba. Jeg går ind, og så går jeg tilbage igen. Og så smækker jeg dem. Nej, nej, Koba. Gå nu bare tilbage. Backtrack. Jeg skal nok... Prøv at se, jeg har dræbt en. Ja. Udelukkende med hjælp fra mig, da. Ja, men det var da et godt teamsamarbejde, det der. Og sådan der. Sådan der, Koba. En hunde hammerrør uden mig, altså. Men prøv lige at se min flotte hund, Koba. Du skal ikke røre den. Det magter jeg ikke. Nej! Nej! Du skal sige til mig, at jeg ikke skal røre den, fordi så får man jo bare lyst til at dræbe den, ikke? Du er Nå, hvad mangler du af gear nu? Hvad vil du gerne have gear? Diamond chestplate. Jeg har godt gear til dig. Diamond chestplate. Jeg skal bare et chestplate, faktisk. Okay, så det der, det er ikke godt nok til dig, eller hvad? Ikke helt. Men hvad har du svært? Hvad har du svært? For jeg vil også gerne være en sød dreng mod dig. Her, jeg har et bedre. Jamen, jeg har diamond med efficiency 1. Ja, du har sharpness 1, ikke? Jeg har et med sharpness 2 til dig. Nå. Her. Jeg har et svært med sharpness 3 til dig. Jeg lyver ikke. Der er sharpness 3 på. Det ved jeg godt. Det er lort. Jeg har også et med sharpness 1 på. Nå. Jeg har altså seriøst ikke nogen blokke. Det der, det var det bedste, jeg lige kunne præstere. Er du klar? Nej, Koba, lad være. Det er bare ondt. Nej, Koba! Vi skulle have lavet noget fedt! Det der var da fedt! Nej, du skulle have... Jeg havde en... Hvis du havde ventet lidt, så kunne jeg have hoppet ud over med en... Hvad hedder det? Shieldborn, så kunne jeg have grebet ham! Ja, men det kunne du jo ikke nu, fordi du skulle da bare have angrebet hurtigere så, altså. Men ved du hvad, du også får lov til at gøre hurtigt. Du får lov til at fyre en outro. Hvor hurtigt skal den være? Det er op til dig. Hvis I godt kunne lide videoen, så skynd jer at smide den et like, fordi ja, så er det godt. Du kan ikke engang snakke, når du bruger Nej, smid den et like, hvis I godt kunne lide videoen. Subscribe til os begge to, og hvis I godt kunne lide den, så smid den et like mere. Hej, hej. Smid den 5 likes. Hvis du godt kunne lide videoen og kunne tænke dig at se en, der minder om, så klik det øverste billede over til højre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se noget andet inden for Minecraft, så klik det nederste billede over til højre. Og hvis du også skulle være til noget andet end Minecraft, så klik ikonet over til venstre. Det er et link til min second channel. Nu er der også travlt, hvis du skal nå at klik. Klik nu!